Jeg kan se, det bliver en af de dage, hvor du virkelig rører på dig. Jeg er berømt for mine inspirerende talegaver. Uhuhuhui. Uhuhuhui. Et almindeligt goddag vil være fint, om jeg må bede. Jo, som en belønning kan vi udstede en attest og godtgøre. Hvad med ham? Du nyste ud. Nej, jeg gjorde ej. Jeg sagde attest og ikke atju. Du er vist ved at blive forkølet. Så bliver jeg det garanteret også.